Her har vi Charlie High. Charlie High er en gummistøvle, som har en helt unik pasform. Den har et smalt hælgreb bagtil, således at foden ikke skrider i støvlen og bliver holdt fast. Og så har vi selvfølgelig de her kendte bundgårdpasform, hvor du har plads til tæerne, og de kan bevæge sig naturligt. Det er super vigtigt, når man er på legepladsen, og ellers at man har mulighed for at sprede tæerne, således der skabes balance. Derudover så er Charlie på en helt flad sål, og det gør, at der et er godt greb på underlaget, men også to det her med, at man igen balancen skabes, ved at man ikke er oppe på en hæl, men faktisk er helt nede på flade fødder, ligesom når dine børn de løber rundt i bare fødder om sommeren på græsset. Så har vi den lavet i naturgummi, som er et fleksibelt materiale og et meget slidstærkt materiale. Derudover så er den foret med bomuld og dacron, og dacron er et meget slidstærkt materiale, således igen, at vi ikke opnår de her huller eller andet i foret, når det bliver brugt. Den faste hælgreb er også rigtig vigtigt for, at man får den faste støtte. Og derudover så er der selvfølgelig en indlægssål i, som man kan tage ud. Indlægssålen er rar at kunne tage ud, når man ellers rengør støvlen, som man gerne skal gøre ofte. Men derudover så er det også mulighed for at tjekke størrelsen. Og her anbefaler vi 1 til max 1,2 cm i en gummistøvle. Gummistøvle er ofte i store størrelsen, så det er væsentligt, at man lige går en nummer ned. Så har man 25 sneakers, så køb en 24 gummistøvle. Det var Charlie High.